Når de kommer til Videx skiltbestilling, har de to muligheder for at vælge skilte. De kan vælge skiltstørrelsen, hvis de kender skiltets størrelse eller navn i forvejen ud fra den her combobox, eller de kan vælge det ud fra billedet eller henholdsvis beskrivelsen af det enkelte produkt. Jeg vælger en forfiser her. Jeg bliver så ført om til udfyldelse af selve skiltet. Her der skriver jeg, eller kan skrive, at det her det er stuen. Og vedkommende hedder Bjarne. Han bor så til venstre, og vi kalder ham Andersen. Her kan man så vælge, om skiltet skal være med sort skrift eller henholdsvis hvid skrift. Her kan man tilføje til kurv. Hvis vi skal have 5 skilte med Bjarne Andersen, så bruger vi den her combobox her, eller et combobox scroller her, og kan scrolle op til 25 i det her felt. Vil vi tilføje dem som individuelle skilte, så er det meget ofte, man gerne vil have de her felter tomme eller blanke, sådan så man kan udfylde dem med rækkefølge. Så derfor fjerner jeg lige alt, hvad der er skrevet her, fordi jeg vil godt have 5 individuelle skilte. Og der klikker jeg på den, der hedder tilføj individuelle skilte. Her vælger jeg så de 5 skilte, jeg så vil have. Jeg kan vælge op til 25, og jeg klikker så på tilføj. Jeg bliver så ført om til, hvor at jeg kan udfylde, hvad der skal stå i de 5 skilte. Det er lavet på den måde, at man, når man starter i første felt heroppe, for eksempel vi tager stuen igen her, så når man trykker Enter, bliver man straks ført til det næste felt, og ude i siden står der gemt. Det vil sige, at hver gang man trykker Enter i et felt, så bliver det gemt. Ham kalder vi igen Bjarne. Trykker Enter, bliver straks ført ned i det næste felt, og han bor til venstre. Trykker Enter, og han hedder Andersen. Trykker Enter, bliver ført ned til felt, og vi er igen i stuen. Trykker Enter, han hedder Peter. Trykker Enter, og han bor til højre. Trykker Enter, og han hedder Bensen, for eksempel. Men man kan også vælge at gemme herude. Herude kan man så tillige fravælge sort og hvid. Der skal man så huske at trykke gem, hvis det skal huskes. Så gem, så er det husket. Derefter går man blot til kassen, hvis man er færdig. Men hvis man har kommet til at tage et forkert skilt eller skiltetype, og for eksempel er kommet til at tage 25 ind, så er der jo mange, der så sidder og klikker slette igennem. Så derfor er der en, der hedder slet alle køb. Den klikker man på, og så sletter man alt, hvad der overhovedet er, hvis man ønsker det. Derefter går man blot til kassen, og ved kassen så udfylder man de respektive felter for den ordre, man vil afgive. Og her, dem som der er markeret med rød stjerne, det er påkrævet. Så tak fordi I lyttede med. Så jeg håber, de får en god oplevelse med Videx Danmarks skiltebestilling.